Så skal vi til Syrien, hvor grupper med forbindelse til al-Qaida breder sig og forfølger civilbefolkningen. Senest er grupperne mistænkt for at have bortført 5 læger. Den ene er dansker fra organisationen Læger Uden Grænser. Men andre oprørsgrupper forsøger nu at bekæmpe al-Qaida i Syrien. Og nogle af dem, der har størst succes, det er kurderne i den nordøstlige del af landet. 21 søndage har som det første danske medie besøgt de kurdiske områder i Syrien. Jeg er rejst ind i den syriske borgerkrig for at møde landets kurdiske befolkning. De lever fanget mellem et diktatorisk regime og islamistiske militante oprørsgrupper. Et sted i dette farefulde landskab forsøger kurderne at overleve og manøvrere i håbet om at vinde deres frihed. Regimets styrker har forladt de kurdiske områder. Kurderne føler sig befriet, undtagen i hovedbyen Qamishli. Det helt mærkelige her, det er, at byen er delt mellem regimet og kurderne. Og nu holder vi i kø til en kurdisk checkpost ind til byen, mens jeg kan se en grund herover, hvor det syriske regimes flag vejer. Men hvem styrer i virkeligheden hvad her i byen? Kurdisk politi insisterer på at beskytte os mod regimets styrker. Kurderne i Qamishli har valgt at leve side om side med djævlen, som de siger, for at undgå Ragnarok. Så er vi lige kørt igennem en syrisk militær checkpost, og det er kun fordi vi er med det kurdiske politi her, at de ikke stopper os. Jeg er på vej til møde med Alda Khalil, der er en del af det nye lokale råd for den kurdiske region i Syrien. You are a member of the recently announced new leadership here in Qamishli. And to get here, I drove past the poster of Bashar al-Assad, who is just down the street. Can you explain to me what's going on in Qamishli? أم خطأ السيامين مشخورة نهجة كدن هالبجارت نهجة مجي نهجة جواكا ديمقراطية نا لدجي ريجيمي ونا هوالي ريجيمي نا لدجي مع أوبوزيسيوني نا هوالي أوبوزيسيوني أم وقال كرد جبو ما في خوا تكوشينا كشورشك ديمقراطيك دن مشاندن. Alda Khalil afviser, at det nye råd vil arbejde mod en kurdisk selvstændig stat. Kurderne skal forblive en del af Syrien, siger han. نا هم جمر سيستما جوجل شامي بيت يكرن سيستما نافنديا في ولات ديمقراطيك به إرادة مد ناف دهبه مثلا برلمانك الشامي تشي بدوين ونري كردات في برلماني دهبه. Regimet er langt fra vældigt blandt kurderne, men deres værste fjende er nu blevet nogle andre, islamisterne. البلاد كنتين خوينا درجين تين سري خلقي جيت كنتين خلقيت كوجن خد فجرين بقى مسلمين ابن اسلامين وبنا ونبورن طاتي لخو مش فري بشاسته شغل منو اشتكي. I frisørstolen fortæller Renas kunder hårrejsende historier fra deres lokalområder. Mohammed dyrker sine marker lige syd for Qamishli, og på det seneste har han fået uventede gæster. Oprørsgruppen Jabhat al-Nusra er affilieret med al-Qaida, og de truer de lokale bønder. Mohammed dansede for nylig til et bryllup, da festen pludselig blev lukket ned. Al-Qaida-grupper tog senest skylden for en bilbombe midt i Qamishli, der dræbte 3 kurdiske soldater. Kurdere er mødt talstærkt op for at begrave gårsdagens døde. Krigen i Syrien skåner ingen.
De militante islamister har taget kontrol med store dele af Nordsyrien. Indtil for en måned siden var de også her, i grænsebyen Yarubia. Deres sort-hvide logoer lader ingen i tvivl. Kurdiske kvinder deltager i kampene mod islamisterne som soldater, og er også en del af den politistyrke, der skal holde de militante for døren. Byen er blevet en spøgelsesby. De få, der er blevet tilbage, har oplevet 4 magthavere på blot et år. Regimet, den frie syriske hær, al-Qaida-relaterede oprørsgrupper og nu kurderne. Derfor tør ingen rigtig tale med os foran kameraet, for hvem bliver den næste, de skal holde sig på god fod med. En grønthandler fortæller mig, hvad der skete på pladsen foran hans butik, da islamisterne var i byen. Så det var lige her, at grønthandleren han så og var vidne til, at Jabhat al-Nusra skar halsen over på 2 af regimesoldater for godt et halvt år siden. Men Yarubias borgere begynder i det stille at rejse tilbage til deres huse og deres liv. Der findes allerede en følelse af frihed i de kurdiske områder. Nogle hungrer efter kurdisk selvstændighed. Andre vil bare gerne leve med værdighed i den syriske stat, når krigen engang får sin ende. Og kvinderne har allerede taget hul på demokrati og rettighedsdagsordenen, som om krigen allerede er slut. En ladvogn politikvinder ankommer til demonstrationen for at holde vagt. Og nærmest som om jeg ikke var i Syrien, bliver jeg kastet ind i en cirkel af dansende, glade kvinder. Der er fest her i gaden i de kurdiske områder i Syrien, og lige nu så virker krigens barske realiteter unægteligt meget langt væk. Jeg bliver irettesat. Nej, siger dem jeg møder. Her er du ikke i Syrien, men velkommen til Kurdistan. Den blodige borgerkrig i Syrien har givet kurderne nyt håb om frihed.